Ik zorg niet direct zin, pas aan je hoort, Johanne, haak hier en hier.
Stop! Det var så de første 3 minutter. Bokseren i rødt hjørne er Kattegård Garin, og han har en statusbokset 8 kampe. Lad os give ham en meget her i Lukkehallen i rødt hjørne fra Aarhus Indløb, Allan Hansen. Ah!
8. En stor varm bifald til vores forsvar fra Boksekonomien i år, Kilde Rosse. Hold on, hold on, hold on.